Lundy i samarbejde med Alpha Beat åbner altså første udgave af fredagsshowet i 2024 her på Girl. Og jeg skal jo altså lige høre dig. Ja. Nu har det lige været jul. Ja. Ja. Hvordan foregik det? Jamen altså, vi holder så set bare en traditionel jul. Altså, det var så bare hjemme med mig jo. Det var faktisk, vi var faktisk kun min yngste datter og mig. Så det var jo bare en lille bit, det jeg tror aldrig vil være så få juleaften. Men ja, så blev det lige i år. Men det gjorde det ikke mindre hyggeligt. Altså, det var lige så hyggeligt, som det altid var. Vi havde en rigtig god juleaften, og du ved, starter lidt med at få lavet det her gode mad. Eller man står op, du ved, og slapper af og hygger og lidt, spiller lidt, du ved, nogle spil og sådan noget der om morgenen og spiser lidt slik. Og så når man når hen mod aften, så begynder vi jo på det her aftensmad, og det var jo så flæskesteg og noget kylling, fordi min datter, hun er ikke så vild med flæskesteg, så hun kan bare godt lide kylling, selvom det ikke rigtig er noget med jul gør. Men det fik vi så også, og så du ved, de brune kartofler og alle de tilbehør, der nu er og sådan nogle ting, ikke? Og så sad man og hyggede sig med det, og så spillede vi faktisk noget pakkespil, selvom vi godt nok kun var to. Men vi havde kæmpe med så små pakker, der ved, og så var det mere det der med, hvor mange der ved. Og min datter, hun fik jo dem jo stort set alle pakker, der. Men så var hun jo så sød og give mig en masse der til sidst alligevel. Og så, så satte vi os ind, der ved juletræet, og så sad vi sådan til at pakke gaver op, du ved, og kigge, hvad vi har givet hinanden og sådan noget. Ja, sluttede af med noget dessert, og jamen, det var bare en god, hyggelig juleaften. En god tradition. Ja, ja. Det var det. Ja, men, ja. Men igen, vi var som sagt kun hende og mig, så det var jo det, man kalder det mindste hold, man overhovedet kan være, ikke? Og normalvis, så plejer jeg at være sådan 4-5 stykker, trods alt juleaften, men så blev det ikke lige i år. Men igen, pisse hyggeligt. Og der behøver heller ikke være flere, bare for at hygge sig. Fordi julen går netop ud på at hygge sig, og ikke ud på gaver. Jamen, det er jo det. Det er jo det. Men jeg følte nu, at jeg blev lidt begavet alligevel. Ja, det gjorde. Ja, okay. Jeg fik da nogle ganske gode gaver. Så det... Der er jo kommet en masse spørgsmål, jeg egentlig ja, skal have med på i næste time. Men allerførst, ja, så skal vi altså for det første lige sige til jer derude, at der er masser af god musik på vej til dig. Blandt andet i den her time her. Blandt andet musik fra Huey & Louis of the News. Der er også musik fra Sarah Larsson. Og så ligger Eminem og Natalia in Brooklyn også klar til dig. Allerførst her, Amel Stewart. Velkommen til. Sia og Unstoppable tilbage fra 2020. Og det er jo et år, som vi rigtig gerne vil glemme. Mm-hmm. Det var et år, hvor alt bare gik på røven. Ja, det må man da sige. Det var da en katastrofe. Ja, var det ikke en katastrofe? Ja, det synes jeg. Men nu spørger jeg jo så dig, Jørgen. Ja. Ny katastrofe? Hvornår? Jamen altså, jeg er jo ked af at sige det, men jeg tror jo nærmest, det sker her i 24-25. Tror du det? Altså, ja, men jeg ved godt, det kan godt være svært at sætte dato på. Det skal man selvfølgelig også passe på med, ikke? Men jeg mener godt nok, det ligger meget tæt på. Altså, vi har jo i hvert fald en katastrofe, som vi ved datoen på. Eller, ja. I hvert fald til maj her i år, der er det jo så, at alle verdens politikere, de skal jo mødes med WHO. Og så er det jo, at det skal jo foregå selvfølgelig i smug og sådan nogle ting, fordi det er jo ikke noget, befolkningen skal vide, fordi hvis folk vidste det, så ville de jo, altså der var ikke nogen, der ville kunne finde på at skrive under på det, de garanteret kommer til at skrive under på. Det er jo det her med, at det er jo den nye pandemiaftale. Mm-hmm. Og det er jo det der med, at de giver beføjelser 100% til WHO om at bestemme, hvornår må man lukke et land med, og hvad skal man sige til folk, og hvad må de gøre, og de må sådan set bestemme alt. Og de må sådan set også, jeg ved ikke helt om tvangsvaccination bliver, det har jeg ikke lige været inde og studere endnu, men det skulle da ikke undre mig. Altså det er jo virkelig frygteligt, at, og jeg er næsten sikker på 95% sikkerhed, med 95% sikkerhed, at vores vanvittige politikere går ned og skriver under på det der. Altså, og det er jo sådan noget, at hvis det virkelig fungerede med medierne, ikke? Så vil alle store medier jo tage det her op, fordi det er jo sådan noget, der nærmest skulle til en folkeafstemning, ikke også? Fordi det er jo så vidtgående og fuldstændig vanvittigt. Men nej, det bliver jo holdt hemmeligt. Der er jo ikke noget. Og det er også det, der viser så, at de store medier, de fungerer jo så heller ikke helt. Fordi hvis de var fuldstændig uafhængige, så ville det her jo køre på fuld skrald, fordi det er noget, der er så vigtigt. Men jeg vil godt vædde på,
jeg kan selvfølgelig ikke sige det 100% til, men lad os nu lige prøve at se. Jeg tror ikke, der er rigtig noget, der bliver taget op i store medier, det her. Det tror du ikke? Det tror jeg ikke. Ikke før det er der. Det overrasker mig i hvert fald, hvis de går. Ikke før det er der. Nej, egentlig det er for sent jo. Altså, når de har skrevet under, så er fælden jo klappet. Og så kan jeg jo så sige, at vores frihed, den går jo simpelthen gevaldigt tilbage. Altså, du vil jo ikke kunne bestemme skid til sidst over dit eget liv og din krop og alt muligt. Altså, det her det er så vanvittigt, og jeg har prøvet at gøre folk opmærksom på det nogle gange. Men jeg tror ikke helt, folk de helt er klar over, hvad det er, vi står overfor lige nu. Altså, hvis man sådan skal kridte det helt op, så foregår det jo sådan set en krig lige nu, som befolkningen ikke engang kender til. Altså, det er jo sådan set det gode mod det onde. Fordi vi har faktisk også nogle gode politikere. Jeg ved ikke lige, om der er nogen i Danmark, det tror jeg næsten ikke. Men i hvert fald rundt omkring i verden, der er faktisk nogen, der kæmper helt vildt for at bremse det her. Men problemet er bare, jeg tror, at de er nået så langt i det, WHO og World Economic Forum, at det bliver svært at stoppe dem i det. Altså, og det er altså onde kræfter, der er på vej. Det er ikke nogen, der vil befolkningen gøre. Jeg ved godt, de bruger alle det her grøn omstilling til at sløre lidt, at det er virkelig de onde ting, de vil. Men jeg er bange for, at de er nået for langt, at det bliver svært at stoppe dem i det. Og især, hvis de skriver under på det her til mig, så er det godt nok ved at være slut. Og så går det virkelig hurtigt den forkerte vej. Nu tænker jeg også mere på den næste pandemi. Ja. Et skud i luften? Jamen, altså, jeg ved det ikke, men i det øjeblik, de skriver under på det, så skal du se, at det kommer af pandemier. Fordi så kan WHO jo bare sige, nå, nu har vi en pandemi. Det er nok, de bare siger det. Så skal de rette efter det. Altså, det er jo fuldstændig vanvittigt, hvis man kan finde på at skrive. Altså, folk, der bare har to brikker at flytte med, de vil aldrig nogensinde skrive under på sådan nogle ting her. Nej. Men fordi, at vi har desværre nok nogle politikere, der er godt og grundigt smurt godt bag i af WHO og World Economic Forum, så er det ligesom om, at så får de røven på glæde, og så får de sådan trang til skriverne på sådan nogle ting, sådan fuldstændig vanvittige ting, som befolkningen ikke kunne finde på at gøre, og det slet ikke er overhovedet nogen, det er slet ikke godt for befolkning og frihed og alt muligt. Altså, det kan sådan set blive værre, når de gør sådan nogle ting der. Men på grund af, at det er egoistiske politikere, vi har, og jeg siger jo alle, der er også nogle gode inde, men selvfølgelig er der det. Men mange af dem, som er nået godt op og har en masse magt og sådan nogle ting, ja, de egoistiske mennesker, som kun tænker på deres egen karriere, og hvor meget de kan få ud af, de har fuldstændig glemt, at grunden til, at de blev valgt ind i Folketinget, det er for at tjene befolkningen. De får deres gode løn af borgerne, for at servicere dem på aller bedste muligt og varetage deres interesser. Men det, der sker, det er, at de simpelthen bare tænker, nå, jamen, vi har jo egentlig en god løn her, og vi jo sikrer os vores løn, og vi har en masse fordele, som normal befolkning slet ikke har, bare en lille smule af i samfundet i det virkelige liv. Og så ud over det, så kan vi jo også godt lige gøre lidt ved siden af. Og så i princippet, så vil det her hvor påstår, at ja, mange af dem, de burde arbejde for befolkningen, men i princippet, så arbejder de egentlig for World Economic Forum, og så WHO. Det er egentlig dem. Det er jo derfor, du ser de her store skift i fjernsynet. Så står de og siger det ene ting, men i virkeligheden, så er det jo bestemt, hvad det er, de skal på forhånd. Og så lige i sidste øjeblik, så vender de fuldstændig rundt på en tallerken. Men det er for, at de giver det der, altså det der håb til folket, og du ved, det skal se ud, som om de er der for folket. Og så er det bare lige til sidst, at de vender helt rundt, og så gør de jo noget fuldstændig vanvittigt, ikke? Altså, det er jo derfor, jo. Vi skal på noget musik, Jain. Ja, ja. Og her skal vi tilbage til 1986. Vi skal tilbage og have fat i Huey J. Lewis og The News. Et af de store hits, ja, som de altså lavede. Her er det Stuck With You. Eminem, Lose Yourself. Og det er jo tilbage fra filmen 8 Mile, som også havde premiere i biograferne og blev et kæmpe hit. Var det det, der var startskuddet for Eminem? Det tror jeg. Det tror jeg da helt sikkert. Fordi hvad er det egentlig, at selve filmen 8 Mile egentlig henvender sig til? Altså, nu må jeg indrømme, at jeg kan helt huske filmen 100%, det må jeg så sige. Så det er nok næsten dig, Michael, der skal svare på det. Det er freestyle rap. Okay. Det er det her med at battle. Ja, ja. Okay. Battle rap, ja, ikke? Ja. Eminem går og drømmer om, at blive kendt rapper. Mm. Og den henvender sig jo faktisk til mange af de her rappere her, som er rundt omkring i verden. Nemlig på det her punkt her, at du skal nok blive til noget, hvis du bare knokler på. Ja. Tro på det hele vejen igennem. Ja.
Det er jo faktisk det, det handler om. Ja, men det er også rigtigt jo. Altså har man 100% troen på, at man et eller andet, man vil i livet, jamen hvis du ikke tvivler et øjeblik, og du bare tonser det ud i flere år, så vil det også lykkes til sidst. Det er jeg også ret sikker på. Ja, og jeg plejer jo som regel, jeg har jo altid et godt eksempel ud af de her mange mennesker, jeg har interviewet igennem mit liv. Jeg har nok interviewet langt over 1500 mennesker. Men der var det jo for eksempel J.J. Paolo. Han var jo netop en af de her sangere, som gjorde, hvad kan jeg sige, brug af det her med troen på sig selv, og tro på, at han kan blive en af de helt store. Så han startede bare faktisk med at tænke på, at jamen han nærmest stod på de store scener, selvom han ikke gjorde. Men det var den måde, han egentlig tænkte på. Han tænkte stort hele tiden. Og i dag, der står han netop på de allerstørste scener i Danmark. til festivaler og så videre. Og i TV og TV2 og alt muligt. Ved jeg. Og det er simpelthen, fordi han har fulgt den der drøm. Tro på det. Så sker det. Og jeg kan huske, at jeg engang interviewede også en mand, som også var sanger og så videre. Men ud over det, så har han faktisk kørt galt i en bil, fordi han egentlig faldt i søvn bag rattet. Så kørte han over i modkørende. Det skal så siges, heldigvis så skete der ikke så meget med ham i modkørende, for han kom i sådan en stor kassebil eller andet. Men til gengæld ham her, jeg interviewede, han blev jo fuldstændig smadret. Og han kom ind på sygehuset, og han var sådan, han var godt nok ved bevidsthed, men han folk troede ikke, at han var sådan rigtig ved bevidsthed. Sådan. Han kunne i hvert fald ikke røre sig, han kunne ikke åbne øjnene, han kunne ikke det ene eller andet. Så han lå inde som en grøntsag. Og så kan han lige så tydeligt huske, at han står der, lægen står med hans familie, og så siger lægen, jamen I skal bare vide, at han vil aldrig komme til at fungere nogensinde mere. Men så i stedet for, hvis man ligger og hører sådan noget, så vil man nok, de fleste mennesker vil nok tænke, åh nej, hele mit liv er færdigt, alting er skidt, ikke? Men ham her, han grinede ind i sig selv, og så sagde han, det skal jeg nok vise ham, jeg kommer til. Og ved du hvad? Han kæmpede og kæmpede og kæmpede, og til sidst, så sagde han faktisk, da han begyndte at kunne røre sig en lille smule, så sagde han til ham og overlægen, jamen om et år, så kommer jeg op og spiller en sang for dig med min guitar. Og overlægen her, så grinede jo, for han troede alligevel ikke på det, vel? For han blev ikke engang nærmest kunne røre sig, hvis det var rigtigt, ikke? Men efter et år, så kom han faktisk og vralte den op til ham med gitaren, og han spillede også en sang. Det lød ikke særlig godt, men han gjorde det. Mm. Og den dag i dag, der er det kun en lille smule med arm, og det er det eneste. Ellers har han fuldstændig den almindelige. Sådan. Og det er vildt, ikke? Altså, det er fandme klart. Han blev spået til at blive en grøntsager, og sådan livet aldrig nogen kunne bevæge sig. Ja, det er fandme flot. Ja, det er vildt, synes jeg. Ja, det synes jeg godt nok. Men det er fordi, han har troen på det. Præcis. Ja. Det er lige præcis det hele handler om. Det er at tro på dig selv. Ja. På vej til dig her, blandt andet musik fra Schengen, er der først her Michael The Mechanics og Over My Shoulder. Vi er også der på vej mod toppen af timen. Det er vi i selskab her med Arena Grandet og Iggy på Problem. Og i næste time, på den side klokken helt, ja, der skal vi altså i gang med de her spørgsmål her. Og du bliver altså udfordret en del. Nå, jamen altså, jeg er jo spændt på det, fordi det er jo, der må være håbet sig en del spørgsmål om. Det er der også. Ja. Og vi har valgt de bedste ud. Okay. Jeg kan ikke løfte sløret for lidt, hvad det venter mig. Nej, det vil jeg ikke. Nej. Jeg vil hellere sige, at du kommer godt nok på arbejde i dag. Hold da op, okay. Så er det nogle anderledes spørgsmål, dem der plejer at komme? Ja, det er det. Okay. Det er det. Jamen, det bliver spændende så. Så det bliver rigtig spændende. Ja. Men inden vi når så langt, så er der musik her for Charlie XCX og Used to Know Me. Så fik vi altså taget hul på anden time af fredagsshowet. På en fredag, som altså, ja... Er det småkold, mm-hmm. kan man jo troligt sige. Ja, men det er jo også vinter, Mikke. Ja, det er, sådan er det jo. Det er rigtigt, ja. Vi får gang i håret, og det er jo dejligt. Jeg tager jo ned til stranden og vinterbader sådan et par gange i ugen. Det er dejligt med sådan en lille frisk dukkert der. Det tror jeg, folk er lidt uenige med dig i, men det er så også okay. Men ja. Skal vi springe ud i det? Jamen, skal vi da. Det skal vi. Lars har skrevet til os. Mm. Jeg, du er meget sexfixeret. Ja. Tænker du ikke på de kvinder, hvor sex ikke har den store betydning? Er du bare ligeglad, eller hvad? Jamen altså, folk er selvfølgelig forskellige, ikke også? Jamen altså, jeg kan jo ikke godt tænke på alle mulige mennesker, men jeg tænker bare, altså, sex det er jo det grundlæggende i et menneske. Og så ved jeg godt, så er der selvfølgelig nogle mennesker, som ikke har så meget lyst, og det er selvfølgelig sundt, kan man så sige, fordi det er jo... Det er jo noget af det gode i livet, kan man sige, ikke? Men jeg kan jo ikke gå og tænke på alle mulige mennesker. Altså, jo, men altså, hvis folk de ikke har så meget lyst... Altså, jeg har det jo bare sådan, jamen, folk kan jo godt få lyst.
Altså, det er jo også noget med, om man ville det, eller man ikke ville det. Der er jo også mange kvinder, der bare bruger sin målske, de gider ikke lige. Men det er jo ikke fordi, altså, hvis man står i en situation, du ved, så er det jo heller ikke altid, du lige har lyst til at starte med. Men hvis man begynder at kilde hinanden lidt, jamen, så får man jo lysten. Det er jo et spørgsmål, om man vil det eller ej, jo. Altså, medmindre man er fuldstændig grudt til sammen for neden, jo. det er i hvert fald min påstand, jo. Så jeg tror, alle sammen, de kan jo godt holde lysten ved lige, hvis det er det, de insisterer på. Men der er mange, som sagt, der bruger det som en undskyldning. Åh, jeg har lige hovedpine der. Ej, jeg gider ikke. Jeg er lige lidt for træt og sådan noget. Nej, det kan man jo ikke. Jeg kan aldrig blive for træt til sådan noget. Det er bare en undskyldning. Det er i hvert fald din holdning, eller hvad? Ja, det er min holdning. Ja? Ja, det er det. Okay. Så det er bare noget med at... Altså, det er jo simpelthen fordi, hvis folk de... Altså, hvis man ikke holder det ved lige, så vil jeg godt tro, så vil lysten jo nok sænke sig stille og roligt, kunne jeg forestille mig. Men hvis man sørger for altid at holde tingene ved lige, så tror jeg, man bliver ved med at stort set at have det samme livet igennem. Men jeg ved godt, kvinder, de er jo lidt anderledes end mænd. Fordi vi mænd, vi har jo en eller anden, altså jeg kan ikke sige alle mænd, men i hvert fald mange mænd har jo sådan en stabil lyst, tror jeg. Men derimod kvinder, de kan meget, du ved, hvad bliver det påvirket af i løbet af dagen. Hvis for eksempel de har haft en dårlig dag, så er det lige pludselig noget med, at så går lysten ned. Og hvis de nu er lidt uvenner med deres kæreste, så har det lige pludselig også noget med det at gøre. Og, altså de blander jo mange ting ind i det. Hvor jeg tænker, hvorfor skal alting blandes ind i det? Altså man kan jo godt, altså man elsker jo det menneske. Så det kan godt være, man er uenig om noget, men det skal jo gå ud over det der. Og som jeg har sagt før, det værste man kan gøre, det er jo det der med at bruge sex som et våben, hvor man tænker, okay, hvis, altså især fra kvindernes side, vi giver kun manden noget, hvis han nu opfører sig ordentligt, for eksempel. Ikke? Altså det er jo det værste, du kan gøre, fordi så kommer man ind i den der ond cirkel, og så kommer du bare længere og længere væk fra din partner, og så det sidste, så går han ud og laver noget ved siden af, eller hun gør, eller et eller andet. Altså det er jo i hvert fald, det er i hvert fald den vej, man ligesom bryder den kærlige connection til hinanden, kan man roligt sige. Og med det, ja, så skal vi altså til at få noget musik i egen. Ja, skal vi det. Og på vej til dig, der er der blandt andet musik for Feel Like, der er også musik for Sadia, du får musik for James Morrison og Nelly Furtado, men allerførst her, stor hit tilbage fra 1998, her Share og Believed. Velkommen til. Sadia, The Day After Tomorrow. Ja, spørgsmålet er, hvad blev der egentlig af Sadia? Det er jo spørgsmålet. Ja, de har i hvert fald lavet nogle gode hits jo. Det har de i hvert fald. Ja. Men de forsvandt også fra den danske musikscene lige pludselig. Ja, men det er jo det, der er det sjove ved det, fordi mange sådan nogle store, du ved, dem der har haft nogle gigantiske hits, så lige pludselig tror man jo faktisk, de laver ikke musik mere. Men så er det bare, fordi de ikke bliver spillet på de radiostationer, måske lige i det her land, eller et andet land, eller... Men alligevel så producerer de stadigvæk nyt musik, men det er måske bare ikke kommet op i samme kaliber, som nogle af deres hits var. Eller også så er det måske bare i nogle andre lande, hvor det bliver spillet meget. Og sådan synes jeg tit, man ser det. Og det er også fuldstændig korrekt. Ja. Fordi jeg tror nemlig også på den der med, at de laver stadig musik, mm-hmm, men når bare ikke... Samme højder. Nej, samme højder som de andre. Nej. Der kommer et spørgsmål her fra Christina. Ja. Og Christina skriver om, sex behøver ikke fylde så meget i dit forhold, som du antyder, Jain. Mm-hmm. Det er en dejlig ting, ja, men et forhold skal baseres på kærlighed og ikke på sex. Det er min holdning til tingene. Ja. Men det er jo, ja, det er både rigtigt og forkert, men altså, sex er vores kærlighed. Det er jo den intime, hvor du er helt sammen intens, ikke? Altså, du kommer jo ikke tættere på det der, kan man sige. Og det er især fra mandens side, kan man så sige, ikke? Så nej, selvfølgelig skal det jo ikke kun handle om sex, men sex er jo trods alt en af de allerstørste vigtige dele i at være sammen. Fordi ellers så kan du lige så godt bare bo sammen med en ven eller et eller andet. Fordi det er jo der forskellen er fra at have en ven og til at have en kæreste eller en kone eller en mand. Ikke? Det er jo sexen, kan man sige. Fordi du kan jo sagtens finde en god ven, som du lige giver et knus, og du lige bor sammen med og laver alle mulige praktiske ting med. Det kan man jo sagtens jo. Men sexen, det er jo der forskellen er, vil jeg jo sige. Så altså, jeg vil sige, det er en af de allervigtigste ting. Det er jo selvfølgelig også vigtigt, det der med, at man kan stole på hinanden, og man hjælper hinanden tykt og tyndt, og alle de der ting. Jamen, jo, det er super vigtigt. Men det er jo, jeg vil stadigvæk sige, sexen, det er jo trods alt grundstenen i, også i alle de andre ting. Det vil jeg jo sige. Det vil du sige? Ja, okay. Det vil jeg. Hvad vil du sige, Mikkel?
Jamen altså, for mig, der er, hvad det hedder, altså for mig er sex ikke det, som der skal påvirke et forhold. Mm. Altså, et forhold skal baseres på kærlighed, og det skal baseres på, at man har det godt med hinanden. Ja, men det, er det jo også. Ting. Det er det jo også samtidig. Sex kommer jo, det følger jo med, men det er ikke noget, der sådan for mig at se, skal være hver dag, og det skal bare være sådan og sådan. Nej. Altså, sådan fungerer det ikke for mig. Altså, for mig, der er det sådan, at baserer det på kærlighed, og baserer det på, at det er kærligheden, der binder jer sammen, og ikke sexen. Fordi hvis det bliver sådan, at det kun er sex, der binder jer sammen, så har der så er der ikke noget kærlighed i det. Og det er det. Jeg mener jo, det skal være begge ting jo. Man skal ikke bare dele det op. Altså, det er jo, altså, jeg synes jo, den der connection, man får under sex, det er jo også der, hvor du når det intime i kærligheden. Altså, jeg synes jo, det hænger sammen. Jeg synes ikke sådan, man kan skille det ad på den måde. Men altså, jo, man kan godt dykke sex med en, og så ikke have kærlighed. Det er rigtigt nok. Men jeg tænker bare, hvis man starter med ligesom at også elske hinanden, og man har et forhold og sådan nogle ting, jamen, så er det jo netop det hele, det bliver en stor del af det hele, synes jeg. Men der var rigtig mange, som misbruger det her. Altså, og det har vi også, det er jo videnskabeligt bevist, ikke? Der er mange, der misbruger det her. Mm-hmm. Med at, men så går jeg lige sæk med hende, ikke? Mm-hmm. Mm. Og så er det. Men hvorfor? Ikke? Jo, men det er også fuldstændig rigtigt. Alting kan jo misbruges, ikke? Og sådan er det jo. Men jeg mener bare, lad os nu bare sige en mand og en god. Nogen, der er gift, ikke? Og, jamen, de er det jo forhåbentlig, fordi de blev gift, og de er der kun for hinanden. Jamen, der vil jeg vel sige stadigvæk, jamen, de ved jo, jamen altså, de har jo det tætte bånd. Skulle de jo være flest have. Så der må jo sex jo også være vigtig for det her ægteskab. Det er også rigtigt. Ja. Altså, hvis man er gift og så videre, så er det jo klart, så skal det jo binde sammen, ikke? Ja, ja, det er det. Det er det. Så, men jeg er nok også klar, som du siger, der er selvfølgelig også mange, der ved, at de bruger det som en, ja, de skal bare have deres lyst og styret, og så går de ud, og så er de bare sammen med nogen og sådan nogle ting. Men jeg vil også vende rundt og sige, nu er jeg jo selv sådan på datingmarkedet, vil jeg jo sige, og det er sådan lidt forskelligt, fordi jeg har jo selvfølgelig også en gang imellem mig sådan en stykke tid, og så, men det er jo bare svært, fordi altså, jeg vil jo bare sige, at nu kan jeg selvfølgelig kun udtale mig, jeg ved også godt, mændene nok også kom lidt med på banen efterhånden, som tiden er gået, men kvinder har jo bare ufattelig mange krav, og det kan jeg jo se, når jeg går ud og skal på date med en eller anden, ikke? Så skal de helst, man skal helst have sådan samme politiske holdning, som hun har, og man skal også helst have sådan rimelig samme interesser og livssyn, som hun har, og man skal også være sådan lige en bestemt type, og så skal man også lige, og så langt ned, så kommer det der med sådan lidt kærlighed og sådan nogle ting. Det er sådan, der er så mange ting, og så skal man også være 1,80 høj mindst, og du ved, jamen, der er mange ting. Jeg tænker bare, jamen, hvis man har så mange krav til modparten, jamen, så er det jo også bare nærmest umuligt fra starten af. Fordi der er jo ingen mennesker, der er perfekte. Og de skal jo heller ikke tro, at de er perfekte, selvom de stiller alle de krav. Der er mange gange, som de jo ikke engang selv kunne leve op til det, mere eller mindre. Og jeg synes jo også, man skal også se på, at modparten ikke skal blive for ens. Fordi så bliver det jo nærmest, som om man kommer sammen med sig selv. Det er der heller ikke meget ved. Altså, har en der fuldstændig man til en selv? Altså, det er okay, godt nok en anden krop, men på fuldstændig man til. Altså, jeg synes, det må da være lidt træls, ikke? Men jeg synes bare, der er sådan en tendens til det. Og så er jo klart, så er det jo bare dødsdømt fra starten af, fordi så snart man så lige starter med at ses nogle gange, og sådan noget, så finder de jo lige pludselig en af dem der, okay, det levede han ikke lige helt op til det der. Nå, jamen, så bare ud igen, ikke? Altså, der er jo meget mere rummelig. Jeg prøver jo på at give rum til alle mulige holdninger, og altså, der skal være rum til det hele, synes jeg. Og det behøver ikke at være ens med mit. Men det ser man bare ikke så meget, synes jeg ikke. Og jeg synes som mand, man kan jo nærmest ikke tillade sig at stille nogen som helst krav, jo, fordi hvis kvinden har så mange krav, jamen så, hvis manden også skal stille krav, så er det jo fuldstændig umuligt, jo. det er jo bare sådan, jeg ser det. Altså, det synes godt nok, de er oppe og bakke det. Det er også derfor, der er så mange singler i dag. Jamen fordi, altså, hvis man har så mange krav hele tiden, jamen, så er det jo dødstømt, jamen, man finder jo aldrig nogen, jo. Det er også derfor, man ser de samme på dating hele tiden, men altså, det er jo fordi, de er også kredsen. Der er jo aldrig nogen, der er gode nok til dem. Nej, vi skal til på noget musik her. Vi skal tilbage til 2008. Vi skal tilbage og hente James Morrison og Nina Pataro. Her er det Broken Strings.
fantastisk nummer her for Chasing Hawks og store hitte tilbage fra 1991. Her fik du The One and Only. Og apropos The One and Only. Ja. Ja, det med at finde den eneste ene, det er sådan set umuligt i dag. Man kan finde den eneste for et par måneder eller tre. Ja, men her er i hvert fald et spørgsmål fra Susanne. Ja. Hun skriver, sex er godt, ja, men ikke en ting, der skal ske hver dag. Så bliver det kedeligt i længden, og så gider kvinden ikke mere til sidst. Mm. Og det er bare synd, synes jeg. Fordi jeg gider ikke, at sex skal være en daglig ting. Ja. Det er en af de ting, som jeg ikke bryder mig om. Det skal være, når kærligheden indtræder. Det skal være sådan på ting, der ikke bare er planlagt. Det skal ske, ja. Lige pludselig. Ja, pludselig, ja, ikke? Ja. Så. Ja, men det har hun jo også ret i. Selvfølgelig har hun jo ret i det. Og hvis man sådan skal være den helt gennemsnitlige, hvor mange gange har danskerne sex, du ved, i løbet af en uge, ikke? Så tror jeg, at gennemsnittet det er sådan omkring 3 gange måske. Det er nok sådan den gennemsnitlige, tror jeg, på en uge, ikke? Ja, så er det jo klart, når man så lige møder en, så er det jo flere gange om dagen, og så når så er det jo nogen, du ved, når de så er kommet sammen mange gange, så er det jo kun en gang i måneden, eller sådan et eller andet fuldstændig vanvittigt. Men ja, altså jeg er nok klar over, at folk har forskellige niveauer, og det skal der også være plads til, ikke også? Og det er jo også derfor, at måske, hvis man skal vælge en partner, så er det lige før, man skal finde ud af, hvor ligger de seksuelt først, fordi så er det jo næsten det, du som ja, i hvert fald er en af de vigtige ting for at vælge den partner, fordi det hjælper jo ikke, når du vælger en partner, der kun gider en gang på 14 dag, hvis du selv vil hver dag. Så kommer du i hvert fald til at sulte godt i gevaldigt, og det bliver et problem. Så på den måde er det måske, ville det faktisk være godt nogle gange at finde ud af, hvor ligger de? Og så ud for det. Men det er også svært, fordi så nogle gange, så kan man jo også godt skræmme modparten væk, kan man sige. Fordi hvis de så slet ikke har, så tror de jo bare, men så kan de slet ikke leve op til det og sådan noget. Det er op ad bakke, det der. Det er det. Jeg tror også godt, man skal tænke sig rigtig godt om, tror jeg. Jo. Det er rigtigt. Altså, jeg synes i hvert fald, det altså for mig er det jo vigtigt. Og jeg kender også mange andre, hvor det er mega vigtigt. Og så er der nogen, hvor det slet ikke er vigtigt. Ja, men jeg synes sådan en gang om dagen, det er fint jo. Det synes jeg. Men kan du så finde en pige, der vil det? Eller det er jo det, der er svært, fordi der er jo ikke rigtig nogen, der kan leve op til. Nå, men så er vi tilbage, det er det jo. Ja, det er jo det. Jamen, det er jo nok, fordi jeg ligger høj i forhold til gennemsnittet måske. Men altså, lad os så sige, der er en, der har sådan 3 gange i ugen fast. Jamen altså, det kan man jo også godt nøjes med, hvis det skal være, ikke? Men altså, ja, jeg ved i hvert fald, at det kan være svært, hvis de ligger meget, meget langt fra en selv. Det bliver i hvert fald et problem, ikke for den, som ikke har lysten. Fordi de får jo altid opfyldt deres behov, jo, kan man så sige. Men den, der har en højere lyst, det bliver altid et problem. Og det vil gælde for alle, synes jeg. Eller det tror jeg i hvert fald. Fordi du kan jo ikke bare sige det selv, nu må du ikke have helt så meget lyst længere. Ja, det er rigtigt. Og som jeg selv var inde på før, man kan altså også godt dyrke det. Man kan jo også godt sige sig selv, ja, det her det vil jeg gerne holde ved lige. Ligesom når du siger, jeg vil gerne ned i fitnesscenteret 3 gange i ugen for eksempel. Ikke? Men det er jo også noget folk, der siger sig selv, det er noget, jeg vil opfylde. Ikke? Det er noget, jeg vil holde ved lige. Men det kan du jo også med dit sexliv. Fordi som jeg har sagt hele tiden, det er godt, at du ikke har lyst. Men du kan godt få lyst. Det er jo sådan, det er jo. Altså når man sidder og hygger sig, så får man jo også lyst. Så det er jo ikke sådan noget med, at så har man slet ikke lyst, selvom man sidder. Det kan jeg i hvert fald slet ikke forestille mig. Skal vi holde det ved det? Ja, det tror jeg da. På vej til det her, blandt andet musik fra Ida Laurup. Men allerførst her, så skal vi altså i selskab med Rick Astley, store hitet, som han nu har hitet med tilbage i 80'erne. Her er det, Whatever You Need Somebody. Vi er stærkt på vej mod toppen af timen. Det er vi i selskab med Mickey Scale og Idiot, som altså var et af de hits, der faktisk lå højt på hitlisterne tilbage i 2023. Ja, ham har jeg jo næsten lige interviewet, og sådan lige et lille kort interview. Det er nemlig det. Ja, så jamen, Miki, jeg er da overrasket over alle de her seks spørgsmål, der er kommet i den her tid. Ja, der er faktisk kommet mange. Ja, det er da godt, så folk lige ved at komme op i stolen, og tænke, ja, nu skal jeg en dame have nogle seks spørgsmål. Så det er dig nok. Ja, men som jeg plejer at sige til dig, Miki, seks og det der med at grine, det er altid noget, der fanger folk, når de zapper rundt mellem kanalerne. Det må man sige. Ja. Så. På den anden side af klokken 1, ja, der fortsætter vi altså med de her spørgsmål her. Og der er altså lidt andet på programmet end lige 6 spørgsmål.
Det her, det er Martin Garrix. Så fik vi altså taget hul på sidste time af fredagsshowet på en dejlig fredag eftermiddag. Der var som sagt musik her fra Justin Timberlake og Can't Stop the Feeling. Jein, ja. Skal vi springe ud i det? Jamen, jeg er klar til at springe hele tiden. Du er klar til at springe hele tiden? Jeg er i hopla. Der er noget her. Ja. Frank, han har skrevet til os. Mm. Og Frank skriver, kære fredagsshowet, jeg har en søn på 15 år, som blev taget med hash på sig, og nu har politiet sigtet ham. Jeg har prøvet at nå ind til ham, men han lukker i og vil ikke snakke om det. Hvad skal jeg gøre for at nå min søn? Ja, de minder jo meget om sådan nogle, vi har haft. Og det lyder som om, han måske har lyttet til programmet før. Han siger jo, at han har prøvet at nå ind til ham. Så det kan jo faktisk godt være, at han har hørt nogle af mine råd før. Han også måske, hvem ved. Og det er rigtigt, altså det kan jo være svært, altså det er jo igen, når de først begynder at komme lidt ud i det, altså der er jo selvfølgelig også mange, der har taget lidt has, bare for hyggens skyld, og så går det ikke videre, end de bare nogle gange lige sidder og hygger sig med det. Men det er jo altid bare farligt, fordi det er jo en glidebane uden lige, for du ved jo ikke, bliver du afhængig af det her lort, eller hvad gør du ikke også? Og altså var det meget han blev taget med, eller var det bare sådan? Nej, der står bare at han blev taget med hash på. Ja, okay. Og politiet og sigter. Ja. Altså det er jo altså de fleste de gør det jo nok, som du ved, lidt til eget brug og sådan, du ved, ikke. Men det er jo ikke fordi det er bedre jo, altså. Og han har jo som sagt, som jeg plejer at sige, så er det der med at man finder en god dag, hvor sønnen er i godt humør, og man kan lige invitere ham ud, du ved, og gør et eller andet, det han godt kan lide, eller sådan noget. Og så når man så får et roligt øjeblik, så sætter man sig ned, og så siger til ham, ved du hvad, jeg har sådan tænkt lidt over det her has, og sådan, du ved, altså det, jeg ved godt, at, ja, at du måske synes, det er fedt, og sådan noget, men og så simpelthen sige til ham, men det gør bare mig sådan lidt ked af det, fordi jeg ved jo bare, at det er en glidebane og sådan nogle ting, så jeg vil bare blive rigtig glad, hvis du kunne prøve at holde dig fra det, fordi det, og så sige måske, at mange af sådan nogle ting, som der kan ske, når man ryger has, altså de dårlige ting selvfølgelig, ja. Og så igen, så er det jo også det der med, får han nogle lommepenge af faren til nogle ting, så kan man sige stille og roligt, og du bliver simpelthen nødt til at stoppe med det. Altså bare på nogle ikke sur eller noget sådan, bare sådan stille og roligt, du ved. Men det er bare lige vigtigt for mig at lige få sagt det her, og så kan vi lige hygge os her bagefter igen, og sådan nogle ting, du ved. Så det er ikke sådan, at man resten af dagen, det skal plude og sige det, men det er bare. Men på den anden side, nu vil jeg gerne give dig en chance at komme ud af det, og så håber jeg selvfølgelig, du gør det. Men ellers så har det selvfølgelig også en anden konsekvens, og det gør, at jamen, altså, så betaler jeg ikke det, og jeg betaler heller ikke det, og jeg betaler ikke det. Altså, så alle de der ting, som man tit bliver stadigvæk nødt til at betale for sin søn, ikke? Det begynder man simpelthen at lakke af på, så det også har en eller anden form for konsekvens jo. Det tror jeg er den bedste måde at gøre det sådan udenbart på. Men jeg ved godt, det er jo ikke ens tydeligt det med, at det lykkes. Fordi det er bare svært, det der. Altså, der er jo nogen, de ender i hunden, og andre, de får rettet op på det og kommer på en god vej igen. Og det er jo lidt skæbnen, hvad der var ledes. Men altså, det lyder til, at han har fået snakket med ham, og han har gjort, hvad han lige udenbart kunne. Hvis det så ikke er præcis på den måde, jeg har sagt det her, så kan han jo trods alt prøve det. Men ellers så ved jeg ikke, Mikael, om du synes, der kunne være noget andet, som kunne være bedre end det, jeg har foreslået her. Nej, jeg tror, du er inde på noget, der er rigtigt. Ja. Lav et eller andet med ham, som han godt kan lide. Ja. Og så er det vigtigt, at han får sat sig ned og får snakket med ham. Ja, og også igen det der med, at hvis der er nogle venner, der måske går ind og påvirker ham, og man måske kan. Jeg ved godt, det er godt og svært, når man er 15, fordi de har jo lidt deres eget liv allerede der som 15-årige, men man måske. Og sige til ham, at ham der, han er altså ikke den bedste, du går sammen med ham der, for eksempel. Fordi han kan gå måske, du ved. Altså prøv at sige til ham, jamen ved du hvad, der er også noget konsekvens for, hvad man går sammen med. Og du ved, altså der er mange ting, der kan spille ind, ikke? Så nej, altså det er en svær verden, og teenager, de bare
ret umulig, og man kan stå og hoppe og stampe alt det, man vil, men hvis de ikke selv vil, så er det bare svært, ikke? Det er jo netop det. Så, men jeg synes, at han som sagt skal prøve det her, hvis han ikke har prøvet det endnu i hvert fald. Det er det, vi holder os til? Ja. Prøv at sætte op blandt andet musik fra Natalia Bindenfield, og så er der blandt andet også musik fra Topic and A7's, men allerførst her, Donna Summer, Hot Stuff. Velkommen til. Rigtig godt nummer jeg for Christoffer, her var det Falls So Hard, som altså stadigvæk bliver spillet på de danske radioer. Det er også et rigtig flot nummer, han har fået lavet. Ja, det er det da. Helt sikkert. Men Jan, vi skal videre. Mm. Der er kommet et spørgsmål fra Sandra. Okay, ej Sandra, det er så et flot navn. Synes du? Ja, det synes jeg. Ja. Men det er også fordi, du ved, jeg tænker tit på dengang jeg var ung der, ikke? Og så var jeg jo vild med hende der Sandra, altså når man siger det på engelsk, du ved, hendes sang inden der, ikke? Mm. In the heat of the night, og Maria Magdalena, og alle de der, ikke? Og hun er sådan en smuk dame, ikke? Så altså, jeg ved ikke, jeg synes bare navnet der er flot, men det er måske fordi, jeg var sådan lidt fan af hende Sandra der. Men der kom et spørgsmål. Ja. Og Sandra, hun skriver, jeg har en datter på 16 år, som jeg gentagne gange har taget i at være påvirket af kokain. Jeg har talt med hende, men hun er ligeglad og fortsætter, og nu har efterskolen smidt hende ud. Mm. Hvad skal jeg gøre? Ja, det med... kokain, det er jo også bare... Det er hårdt stof, ikke? Jamen altså... Det er jo lidt den samme, som jeg lige har sagt, ikke også? Altså, det er jo det der med at prøve at nå ind til den. Der er sunde fornuft, så de nok nærmest ikke har ret meget sund fornuft, men... altså hun måske i hvert fald begynde at lukke ned for alle de her ting, når hun er ude i det der, så må hun simpelthen sige, ved du hvad, når du er i sådan nogle dårlige glidebaner, som du er der, så indtil du ligesom stopper med det, så får du ingen mobiltelefonabonnement, du kan få et taletid, hvor det er, og det er kun til at ringe hjem til mig, hvis du får brug for det i en nødsituation, eller jeg kan ringe til dig. Og ellers ikke noget abonnement eller noget som helst. Så ved jeg godt, de kan selvfølgelig stadigvæk logge sig ind på nogle net rundt omkring og sådan noget, men altså, det er jo i hvert fald en måde at gøre lidt mere besværligt på. Og lige sådan med, jamen du får noget tøj, men det bliver kun det allerhøjst nødvendigt, og det bliver kun de billige mærker, og du får ikke nogle små, altså, ja, penge til nogle ting og sådan noget. Altså, vær lidt hård med sådan nogle ting der, altså, i hvert fald prøv det af, fordi der mange gange, det virker lidt. Men jeg ved godt, kokain, det er jo... Ja, det er jo virkelig ikke godt, vel? Så om hun er alt for meget draget af det, det er jo så spørgsmålet. Men der er i hvert fald mulighed for at prøve det af, det der med ligesom at gøre det lidt besværligt for dem. Og lige sådan, hvis hun er vant til at blive kørt rundt til mange ting, jamen, så stopper taxaen altså lige pludselig, ikke? Altså, så er der lige pludselig ikke den der taxa, hvor man bliver kørt rundt til alt muligt, eller... Fordi der er mange gange unge mennesker i dag, så er man jo lidt god ved dem, og så kører man måske derhen og derhen og sådan noget. Men altså, det skal jo bare have en konsekvens, når man går ud i det der. Det skal det. Det er i hvert fald sådan lige bare det, jeg kan se. Hun skal prøve af i hvert fald, og så se, om det virker. Og ellers så må man jo prøve nogle andre ting, hvis det ikke virker. Har det virket for dig? Altså det der med pengene, synes jeg altid har været godt. Nu har mine børn så ikke lige, så vidt jeg ved af, været ude i sådan nogle vilde ting som det der. Men altså, de har da selvfølgelig ikke altid opført sig helt, ligesom jeg ville have dem. Ikke? Og jeg synes da heller ikke altid, de har været helt så nemme og sådan noget. Men jeg synes bare det der med, som jeg også har været inde på før. Hvis de bliver pisse sure på en, ikke? Og det gør de jo tit, fordi de vil gerne have, at man bare, du ved, alting skal gå efter deres hoved. Ikke? Og sådan er det bare ikke. Og så lukker man pengekassen i. Og så er de pisse sure selvfølgelig, men på et eller andet tidspunkt, så bliver de nødt til at komme, fordi på et eller andet tidspunkt, så har de brug for penge til et eller andet. Og så lige pludselig, mærkeligt nok, så bliver de sådan nogle små engle, du ved. Lige pludselig, ja. De starter med at være pisse sure på en, og de vil slet ikke snakke med en. Og så lige pludselig, så kommer de sådan, far. Så ved man godt, okay, de mangler penge til noget. Fordi det er den eneste mulighed, de vil komme til, det er fordi, at de mangler til et eller andet, ikke? Og jeg synes bare, det er så lidt sjovt, så jeg ved, det virker. Jeg har prøvet det af, men jeg har selvfølgelig ikke haft nogen, der har været ude i noget misbrug. I hvert fald ikke sådan lige, jeg ved af i hvert fald. Så på den måde kan jeg, ja, så kan jeg i hvert fald ikke helt sammenligne det med sådan noget vildt, som det der med kokain og sådan noget. Men ja, det har en eller anden form for effekt, det har det altså. Det har det.
Det er det, vi holder os til. Og så håber vi, at Sandra kan bruge nogle af dine råd til noget. Ja, det må vi håbe. På vej til dig her, Robin Williams, allerførst her, tilbage til 1998 i selskab her med Sunset, You to Me og Everything. Fantastisk nummer her fra Niklas Sahl. Her fik du Good Save the Dream. Og jeg? Ja. Der er ikke flere spørgsmål. Er der ikke flere spørgsmål? Ikke endnu. Men det tror jeg også er meget god idé. Ja. Nu skal du selv sætte ord på de her spørgsmål her, der er kommet i dag. Ja. Hvad tænker du? Nu har der både været 6 spørgsmål, der er det hele. Ja, altså, jeg synes jo meget, at de der 6 spørgsmål, de er jo ret gode, fordi dem har vi jo ikke haft så mange af jo. Altså, det er jo klart selvfølgelig, hvis det kommer 1-6 spørgsmål, så bliver det selvfølgelig også kedeligt længe, men du ved, jeg synes, det er godt til en forandring, og folk, de kan, altså, de fleste mennesker synes altid, det er lidt spændende at høre med 6 spørgsmål. Så det synes jeg faktisk, det har været ret sjovt, og det er sådan set alle sammen har været lidt imod mig, kan man så sige med de her 6 spørgsmål. Det er ligesom om, at de synes i hvert fald ikke, det er noget, der er særlig vigtigt. Selv var der en mand imellem os, der ikke synes, det var så vigtigt. Ja, men altså, hvad sker der med den her verden? Jeg har forventet noget af det. Næh, jeg har måske ikke forventet fra en mand i hvert fald, at han skrev ind. Jeg har forventet fra en kvinde, det ja. Men jo, det er jo fint. Det er jo fint, og jeg ved jo også udmærket, at folk har jo alle mulige niveauer, ikke også? Og igen, den gennemsnitlige i Danmark er nok, jeg tror, det er 3 gange i ugen, ikke? Så hvis man lægger inden for det, så er man det i hvert fald inden for normalen, kan man sige. Jeg lægger nok også ud for normalen, det må jeg så sige, men ja, der er også en fordel for eksempel for mændens vedkommende, hvis man har dyrket sex. Jeg kan ikke huske, at det er 21-22 gange i måneden eller sådan noget. Og det kan jo så, det behøver sig ikke nødvendigvis være med en kvinde, men i hvert fald det, man får en udløsning. Det er jo også med til at sænke det der med prostata, kan tage kraft for eksempel. I testiklerne for eksempel. Mm. Så der er jo mange ting, der er sundt ved det jo. Det skal man også huske på. Altså hvis man godt går op i sit helbred, så kan man jo faktisk også begynde at tænke på masser af sex, fordi det er jo også godt for helbredet jo. Det er det. Ja, det er faktisk, så de der infofiner, eller hvad det er, man kalder de der stof, der går igennem kroppen, ikke også? Altså, det er jo pisse sundt jo. Så altså, det, jeg har jo sagt, det er bare med at give den gas. Altså, så sparer heller en time ned i fitness, og så går i gang ind i soveværelset i stedet for. Det er meget bedre. Du får mere ud af det. Så får man i hvert fald også tæt kontakt til partneren, og samtidig med. Det får du ikke ned i fitnesscenteret, for eksempel. Der kommer du bare af med nogle penge, ikke? Det her, det er jo heller ikke noget, der koster noget. Hey. Medmindre du tager ind til en prostitueret, selvfølgelig. Ja, det er selvfølgelig rigtigt, ja. Men fantastisk. Ja, og de andre spørgsmål, de er også godt. De ligger så selvfølgelig inden for noget af det, vi plejer, selvfølgelig. Men jeg ved godt, det er jo et kæmpe problem med teenager. Det er bare ikke nemt. Og jeg har selv været igennem hele den her mølle, så jeg ved godt, det man står der hjælpeløs, og det er bare mega svært. Det er det. Men det er bare en del af det at få børn. Altså, der skal man igennem det der. Og med det, Jan, så skal vi simpelthen på musik. Det her, det er Daft Punk og Get Lucky. Rigtig godt nummer her fra Mads Langer og Eyes Closed. Og, jeg sidder også med lukket øjne, Mikkel. Lige præcis. Ja. Og det gør du nok, fordi at klokken er ved at nærme sig de 18.00. Det betyder også, at vi er ude herfra lige om et øjeblik, Jan. Ja, og så er det jo, de rykker ind med pladespiller og alt det der. Så er lige præcis, at de kommer ind, og så bliver man faktisk nødt til at lukke sine øjne, fordi når man så ser de her billige plader, de har med, ikke også, som er så fede, ikke, som man bare får lyst til, hvorfor det er ikke mine, dem der, ikke, så bliver man nærmest nødt til at lukke øjnene, fordi ellers så bliver man så frist af, så skal jeg jo også have fat i sådan en der, ikke. Altså, det er sådan, ja. Ja, så det passer fint med at jeg skal lukke øjnene. Men i min år så langt. Mm. Ja, så er der altså musik her fra Katy Perry og Skipper Marley, og det nummer, som de kalder for Chains to the Rhythm. Og med det, rigtig god weekend. Pas på dig selv, til vi lyttes ved igen. Det gør vi altså fra på fredag i fredagsshowet. Ha' det godt. Hej. Hej, hej.